sidder YouTube, og velkommen. Jeg optager ikke med Andreas. Vel, Andreas? Nej. Fordi jeg kan nemlig trylletrik. På den, du turde ikke stå der igen, vel? Jeg skal nok gå væk. Vent lige 2 sekunder. Hjemmesiden hedder Døden. Seriøst? YouTube, han er en af mine andre venner, der kommer til at eje den kanal her. Så. Accepter du? Nej. Nej, gå nu væk! Gå nu væk! Det der var hævn. Var det hævn? Ja. Så det er også hævn. Jeg kan flyve. Au, det kunne jeg ikke. Og vi ses, YouTube. Fuck yeah. Den her video, den må jeg bare se, når den er færdig. What the fuck, hey?